I den her video vil jeg fortælle om, hvorfor det er vigtigt at have en serviceaftale til sin ladeboks. Med en serviceaftale får du en enkel, smart og driftssikker ladeløsning, og har du brug for hjælp, så ringer du bare. Med en serviceaftale er du sikker på, at din ladeboks altid virker. Har du nogle problemer, så kan du ringe til os, og vi kan klare det meste fjernstyret. Skulle du have brug for et besøg af en tekniker, så sender vi selvfølgelig en afsted, uden det koster dig ekstra. Med en serviceaftale får du adgang til kundesupport døgnet rundt. Enten får du fat i os fra Aura, eller også får du fat på Spire. Spire står for den tekniske support, og derudover så står det også for appen SpireGo. Vi kan kommunikere med alle vores ladebokse og udføre løbende vedligehold, fejlretning og opdatere til den nyeste software. En af de helt store fordele ved at have en serviceaftale ved Aura er, at du har livstidsgaranti på ladeboksen, så længe du har serviceaftalen. Du bestiller din serviceaftale sammen med din ladeboks. Din serviceaftale starter først op den dag, din ladeboks bliver installeret.